Jeg tror, han bliver kaldt gal. Det må jeg ikke. Okay, jeg mener L7, der er lige ved, at du har fået velkommen her på Ride Your Dream Park til den her uge 19 livestream FC Nordsjælland mod AC Horsens. Og nu har FC Nordsjælland til hånden livestreamet på kampe her på YouTube, men i dag der får jeg også fornøjelsen af mit selskab, Rasmus Damsholm, og ved siden af mig sidder, altså, Rulio Salinas, eller så kalder jeg dig Martin. Jeg har jo en dobbelt identitet, så vi kalder os bare begge dele, men ja. Vi skal prøve at føre igennem den her uge 19 kamp, og vi... glæder os, selvom vi sidder på altså Danmarks måske koldeste punkt op under taget på Radio Green Park, så lidt besøgende på jer, der sidder derhjemme og kan hygge jer i sofaen, men nu lidt stream, men ej, det er også dejligt værd, hva'? Jo, man har overblikket, og faktisk et stykke tid siden, jeg har været for at se U19, så nå. Det er, ja, de er jo begyndt med livestream, så man er jo lidt et luksusdyr, ikke? Så. Jeg har inviteret dig hen, fordi at du alligevel sidder og styrer løgerne inde på chatten, når vi streamer kampene af U19. Du kunne så godt komme her og berige os alle sammen med din stemme også. Det kunne man lige så godt. Nu når jeg så ikke at skrive i chatten, tror jeg ikke. Du kan prøve. Men nej, det gider jeg ikke. Hvad sidder du og skriver i chatten med? Nej, det er jo bare, hvis der er spørgsmål eller sådan noget. Så kan man ikke lade være med at svare, hvis man kender svaret. Det er godt, at det er rigtig nok, det distraherer jo lidt en, kan man sige. Men det gør det jo også at snakke, så det er det samme. Det skal jeg ikke komme på. Men vi skal se noget U19-bold i dag, og vi skal møde en stærk modstander, eller hvad? Ja, jo, altså. De ligger jo i bunden af ligaen. Og de er vist også oprykkerhold. Selvom de kører ikke sådan normal oprykker, som i Superliga-strukturen, med det de bedste at rykke op. De blev vist nummer 5 i sidste års U19-division. Men det er selvfølgelig også nogle nye spillere og alt muligt, ikke? Ja, der er rigtig meget udskiftning til et U19-trup der. Ja, men det er noget med, når de kvalificerer sig i DBU's licenssystem, så får de lov til at rykke op. Så, men jeg skal ikke gøre mig sådan 100% klog på det. Nej, men det er bare ikke helt normalt, som det kører. Sådan det er også gode ved at kommentere på FC Nordsjællands YouTube-kanal. Det betyder, at vi ikke rigtig behøver, at vi ikke er forfængelig til at snakke så meget modstander. Nej. Vi er også helt snakket med FC Nordsjælland. Vi er også en disclaimer for alt, hvad vi siger. Det er muligvis forkert. Nej, det gider jeg. Alt, hvad jeg siger, er rigtigt. Ja, okay. Så er det kun mig. Ja, præcis. Altså, det er sjovt, vi sad lige og kiggede på truppen her, inden vi startede. Startfløjt her. Ja, vi skal også prøve at se på kampen i dag. Der bliver lige sagt nogle skibberne. En kvindelig dommer i dag. Ja. Det er jo ikke så tit, vi ser det, men fedt nok. Så er det sådan, klar ned i målet. Nej, det er en tid, så er der altså fuld om. Okay. Men nej, det er var bare, at vi sad og kiggede på truppen her, og det er jo sjovt, når man ser ulempe, så kan man jo lige matche derhjemme, at de, det er jo simpelthen bare 1-11, og som du sagde, Martin, at det var, at det passer meget godt med nummer 1 på mål, og nummer 2 står i midterforsvaret, og det er helt fint, men altså næsten, ikke? Jeg prøver lige at forklare. Ja, altså 2 er højre bak, 3 er center, 4 er center, 5 er venstre bak. Altså hvis det er en 4-3-3, så er det normalt til at spille, ikke? Ja, hvor er det fint? Ja, det ser det, fordi du kan se nummer 6, Scarli. Han ligger som den der 6'er, kan man sige, ikke? Ja. En skraldemand, defensiv midt. Og jeg ved ikke, om vi bare skal gennemgå hele truppen. Ja, jeg synes, vi kan lide det på fodbold. Ja. Gør hvad du vil, vil jeg sige. Ja, ja, vi har jo langt tilbage, ikke? Så... Vi har jo før været herude, kan vi jo sige. Ja, vi har siddet og set lidt nyheder derfor. Lidt reklame for Nordsjælland Dreaming. Og ja, det er selvfølgelig rigtigt. Den ligger der for os herinde, ikke? Ja, det er selvfølgelig meget godt lige at sige, at jeg sidder her nok mest, fordi at til daglig har jeg lavet den podcast, der hedder Nordsjælland Dreaming, og så skal jeg tjekke ud, og jeg vil en gang i måneden snakke om, hvad der var så i klubben.
fra et fanperspektiv. Og ja, vi havde et afsnit for en måned siden, hvor vi tog ud til det fodbold. I slutspillet, hvor vi desværre røg ud, så vi, ja, vi tabte AGF, så vi havde ikke nogen chance for at få pullet det. Det var der, vi fandt ud af, at det var lidt sjovere, og folk kunne se kampen lidt færdigt, og så var det på en podcast, vi gav det. Ja, men det har vi snakket om et stykke tid, og det er jo, altså, det er sådan en lille jul, det er kommet op der, at vi begynder at livestreame i 19 kampe, vil jeg sige. Ja, det er dejligt. Og det er jo også julegave. Lad os tage det her som en prøve, og hvis du derhjemme kan lide det, så må jeg citere jer. Hvis ikke kan lide det, så skal vi nok være at snakke næste gang. Ej, I kan også bare spørge noget for lyden derhjemme, så det er helt bedre. Så. I gider ikke at høre på haters. Så må I selv stille op, ikke? Det må I faktisk gøre. Ja. Kommer der et nyt team næste gang? Ja. Ude på gaden. Og du starter stille og roligt her, yeah. Martin. Det er jo spændt bedst i keeperen, Samuel Andersen, men han bliver bare med op og går med ud og spiller. Det er endnu mere tydeligt her, end det er i, når vi ser Superliga fodbold, ikke? Så han bliver så hele tiden med. Du får lov til at øve sig. Svensson skulle være med Superliga-truppen i Aalborg. Nummer 5, der du besøgte i går, ikke? Ja, Lukas Lykkegaard. Som, og vores højre bakke i dag er så Marcelo Randolph. Jeg skulle blive afbrudt lige, at sige, at det skyldes, at Dan Svensson er rykket op på første holdet, fordi at, vi lige fik kørt en på her, at Villersen desværre er blevet skadet. Han har også været på snus til Ahlstrup. Ja, jeg mener også, han var sidste gang, hvor han så... Altså, han kom ikke med de sidste udvalgte, vel? Men han var med som en gardering, mener jeg. Klarer lige at gå med. Sidste gang. Det er altså... Andreas Jimenez, Garli Andersen. Ja, det er et langt navn. Hvad, ham har jeg ikke set spillet før. Hvad er det for en type, han har brugt her? Jamen, han er sådan, det er, kan man sige, touchies afløser. Ja. På den defensive midt. Som har gjort rigtig godt. Vi kan vel kalde ham sådan en strukturel spiller. Han sørger for, at ligesom at feje omstillingerne væk. Ikke så stor satur endnu. Nej, men han fighter rigtig godt og stiller sådan nogle rigtig steder og sådan noget. Ja. Og så i øvrigt, så har vi også Kristoffer Kåben. Ja. Og han er med i stedet for Leo Walzer. Så er der kasse! Nej, sindssygt godt sat ind. Det var vores 9'er. Kan du se, hvem det var? Ja, det var det Palme? Det var en Palme. Vi snakker lige om solen, og så skinner den. Ja. Ja. Rigtig klassisk efter vores mål med et til baglinjen og en kortbold bagfeltet, som vi gerne vil se det. En tidlig scoring, og det er, altså vi skal jo også bare vinde, kan man sige, den her kamp. Vi ligger nummer 2 i ligaen. De ligger sidste, ikke? Så det skulle gerne være 3 point på kontoen. Det er en dejlig start. Det er jo sådan noget skabelonfodbold her, som vi elsker at se Florsland spille, om det er første holdet, om det er U19-holdet. Man håber altid på de der tidlige scoringer, som man muligvis kan se noget frigjort champagnebold, ikke det? Man ved jo, de er så talentfulde, ikke? Men nogle gange så bliver lidt for krampet, når de ikke får scoret. Så ser man ikke deres reelle kvalitet. Men der er selvfølgelig også lang vej hjem, ikke? Vi skal ikke slappe af med. Stadig presses. Altså, heller der overhovedet at vinde, Martin. Han er død. Lige fulde halve. Han er det vel altid om, ikke? Men der er også andre ting, der handler om, ikke? Det handler om at gøre sig klar til Superligaen, ikke?
Og det er selvfølgelig udviklingen, det handler omkring med den, ikke? Randolf, der lige fik tyret over Aarhus spiller, men alligevel så end det gør. Hold varme, Martin. Ja, det hjælper. Jeg har lidt ekstra tøj her, som, som jeg kan putte på, hvis det er. Det får ikke galt. Fuldstændig på. Der kommer også nogle søgne, der er bagefter. Ja, det skal du også se. Så for dem, der bor tæt på farm, de kan jo op og se dem. Så sidder hjemme i sofaen. Dejlig fodbolddag. Den første U19 og så U17. Ja, og U15 spiller også, men de spiller faktisk allerede nu. Ja. Nu er så. Har du taget tre træk på kurs? Ja, det har jeg gjort før, ja. Men hvis man spiser meget junkfood indimellem der, så kan man altså godt sidde og lægge med hovedet til sidst. Hvor mange uger 17 spiller der egentlig med på den her trup? Altså, det er så lidt teknisk med det der med alder og sådan noget, ikke? Så Zidane er jo fuldstændig klokkeklar U17 spiller, ikke? Ja, også vores offensiv løb. Han er lige blevet 15, mener jeg. Så det er vores nummer 10. Det er ham, der har bolden med. Ja. Så han må være den, ligesom den yngste alderspræsident, eller hvad man kalder det. Han spiller nu med meget stor spiller. Tror du, at jeg har 15 år gammel. Dem, som viser altså, særlige evner, de bliver rykket op tidligt. Hvor er det faktisk her fra Zidane dybden til på tværs. Ja. Rune nummer 7. Jeg husker, at det var en blive lagt. Men det er også sjovt. Nu har jeg kun været med i Nordsjælland-klubben fuldt den i cirka et år. Så det er jo ikke, jeg har ikke en helt stor historik, men jeg har da set Leipovic på U17. Det er meget sjovt, ikke? Ja. Det er begyndt at sove sig i et år. Det er sjovt, når man begynder at se, at de ligesom støder frem. Og ja. Jeg vil sige, jeg glæder mig lidt til om 5 år eller sådan noget, hvor jeg ligesom har set dem fra U17 til de bliver solgt til en anden stor klub eller sådan noget. Ikke? Det gør det ret fascinerende. Og så er der jo så også en masse, man siger farvel til, fordi hvad var det i år? Var det fire spillere, der blev rykket op i Superligaen? Hvem var det? Superliga-truppen, ikke? Det var Bredal, Gilsdorf og Rimmen, ikke? Mm. Oliver Rimmen, tror han hedder. Ja. Og den sidste var Uteng? Ja. Nej, han blev ikke rykket op. Jeg tror, at så Lukas Bøje blev lejet ud til Hillerøen. Ja, men hvem er dem? Hvem har set meget af dem? Og så var det Volatzi, selvfølgelig. Ja. Men dem så jeg sidste år her på U19. Ja. Dem kunne du godt se, var klar til at komme op og spille med første fodbold. Klar. Altså, de har jo ikke endelig så brudt igennem, vel? Så det er det, der er lidt spændende. Et andet niveau, kan man sige, i Superligaen, og der er sikkert også en lille masse psykologi med, at nu står man foran kamera. Eller national TV, ikke? Jamen altså, jeg kan godt huske, at så jeg godt er meget om vores omgivertalent der, mens jeg spillede på midten, men det var der mange, der gjorde. Ja. Altså, vi lavede jo en udsendelse igen, en lille reklame for Dreaming. Det var det i december, det var i hvert fald julestemmen. Ja. Og der havde vi jo sådan en type som Bredal, ja, det var som en, et stort talent. Ikke? Også Volatzi, som også rykkede op. Ja, okay. Men det var ikke kun os, der havde alle for Bredal. Det var godt nok tydeligt talent. Ja, selvfølgelig. Det var lavet tætter. Ui, en god aflevering her. Han er jo, altså kan man snakke om, at han er lidt stjernen på holdet, sikkert? En af stjernerne, ikke? Men vi fik jo at vide, at da han kom til klubben her i sommer, var det en af de bedste norske talenter, de havde, ikke? Så han har også været rigtig god, synes jeg, allerede.
Han startede på midten, på centralt i midten. Han blev så rykket ud på grund af, at Dengra, som normalt spiller venstre angriber, han blev skadet, og så tror jeg også, at Tænk prøvede at spille det, men han blev så også skadet i kamp, så han fik lige en chance derude, hvor han gjorde det rigtig godt. Så nu spiller han altså den der... Ja, jeg synes, han minder en lille smule om Damsgaard, for jeg ved ikke, om det er bare... Han har de der ting, tekniske playmaker-ting også, ja. Som spiller. Ja, og der var også... Der var også, vi hørte, havde mange muligheder i forhold til valg af ungdomsklubber. Ja. Så det var en helt stor mulighed, vi valgte her. Nej, der blev nævnt Juventus og Tottenham, Bayern München. Kasper De Linde, han skød den så lidt ned, ikke, hvad han siger. Man havde kun 3 tilbud til sidst, ikke? Men altså... Men bottom line var i hvert fald, at Sjælund, han var en, der kunne godt have valgt på et højere lag, end Næstforskning som ville. Men der har vi efterhånden godt ry for skolen, nogle spillere helt fra den her alder. Ja, det er jo også lidt interessant at sidde og se sådan en kamp her. Fordi der er vi altså uden tvivl med nogle stjerner hernede. Ja. Også et cadeau til Superligaen, ikke? At man simpelthen flytter land. Fordi man kunne vel også have blevet på det glimt, hvor han kommer fra. Ja. Men han valgte altså Nordsjælland. Faktisk. Jeg tror også, at han er ret stor. Ja, okay. Han har lidt højde. Jeg tror ikke ellers, men... Fløj sidder lige ved lidt. Han ligner meget... Han er meget nier-type Leibovic. Ja, han er mere nier-type, end dem vi ellers har set. Ikke? Men altså, nu er Krohn også en nier-type, ikke? Så... Han ligger på kanten af. Jeg ser nu her. Jeg ser ikke, virkelig vundet på hovedstøden lige rundt her. Dejligt at se. Jeg tog lige til den der Jonas Adel. Det er også lidt sjovt at se sådan en som nummer 14 fra Horsens, som kommer fra FCK. Jeg mener, han har en fortid i både Brøndby og FCK. Så det er en af dem, som han hedder Muammer Bajanac. Det er sikkert det er bosnisk navn eller noget andet. Den stil. Perfekt udtale. Han er jo så en af dem, som ikke har fået chancen i FCK's Superliga-trup. Så han har taget rykket til Horsens, hvor han prøver at løbe den der. Jeg har ikke sat meget til mig nu. Nej. Det er fint. Vi kunne godt flytte tilbage til Samuel Andersen igen. Men, afbolden er meget i kontrol også. Ja. Ja, det er sandt. Det var lige været lidt for en så lang afspil på det der. Ja. Der vi synes, jeg kender og set før. Skal selvfølgelig heller ikke blive for overmodig. Spiller man mere sådan naivt hernede på U19-niveau, eller... Spiller man mere naivt sådan her på U19-niveau også, eller hvad? Naivt. De har jo en masse ting, de skal lære, ikke? Så det kan godt være forsvaren, de måske ikke så... De er ikke så erfarne endnu, vel? Så de laver måske nogle fejl, som der ikke bliver lavet på Superligaen. Ja, nej, vi kan sætte sted der. Ja, det er god bold frem til den anden der. Det er bare godt det her. Ja, det kunne du godt være. Jeg har stemt for, at den der var en artig. Jeg synes, det er en kast. Ja, det er en kast. Ja, det er en kast. Kæmpe frisbark, synes jeg.
Randolph. Det var ikke meget brok. Nej. Det er faktisk meget godt slået. Jeg har også vendt for før. Det går lige for det vel. Oh, ja. Charlie får lige præcis langt til at gå. Nej, det betyder igen på. Ja, det er den faktisk. Det er så god ud. Halv fordeler. Det er ikke noget, vi er vant til, at vi spiller med høje bolle på, men Markovic har lidt højt. Ej, det er meget fræk faktisk. Ja. Var det både en helt ordentlig tunnel? Jeg skal ikke lige gå med den. Var den igennem benet? Ja, det tror jeg. Vi kan ikke sidde second screen derhjemme, fordi der er altså ikke replays her. Vi kan måske se det på lives. vi kan se lidt delay på, måske. Ja. Ej, det er ikke tid til, at vi skal følge med i, hvad der sker her. Ja. Men en god detalje. Lidt frækt. Fræk spil, det kan vi også godt lide at se. Godt lige have live, hvis man siger. Jeg har ikke set at spille meget før nu, men nej. Allerede nu er lille fælde skal sætte vej. Har du en favorit? Jeg har mange favoritter. Jeg ved ikke, du er meget pædagogisk. Og meget, Men ja, jeg savner dig, at Dinkra vil jeg sige. Ja. Han er da ekstremt udfordrende i sit spil. En skade? Ja, det var noget med hånden eller armen. Så jeg tror, han er på vej tilbage. Sammen med Leo Valter også, ikke? Og Skab, desværre. Ja. Det er en dejlig spiller. Ja, god spiller også. Ja, god så synes jeg også sådan en type som Hector Højbjerg Thomsen, som... Ej, ja, han er sindssygt nok, der er ikke med. Men, der kommer det. Ej. Nej! Altså, Kroge var lige ved at sætte lidt. Ja, det er også rigtig. Og Sjælderup i første omgang, jeg blev lige tvivl i dybden, og så er lige på plads. Så du gør dem så godt ud for de tre år foran. Vi skal lige have en kast til, ikke? Så vi på sikker grund, selvom det er den farligste føring. 2-0, ikke? Ja. Ja. Heller ikke... godt lagt tilbage her. Ja, okay. Vi får timet lidt dårlig timing fra 20 meter den her. Nej, men det er heller ikke mange tidskort op salen i dag. Jeg synes, nogle gange man ser lidt flere. Det er også svært at lukke folk ud i det her altså, fuldstændig grå himmel og regnvejr. Yeah. Og livestream. Og livestream. Ja. Nå, det er derfor, så, de selv altså sidder hjemme. Sidste gang, der var ikke. Jo, der var faktisk også livestream sidste gang, vi var her, ikke? Ja, det er rigtigt nok, så er der jo også corona og alt det her. Så, ja, det er svært. Så, men livestream er til gengæld også rigtig godt besøgt, ikke? Jo, måske. Jeg tror, at mod Lyngby, der var der 3.000 views eller sådan noget deromkring. Og jeg tror, det folk går op, det er sådan. Ja, det stiller jo lidt. Og mod pokalfinalen mod FCK, der var, jeg tror, der var 8.000 views eller sådan noget, så det er helt vanvittigt. Det er fedt, at folk er nysgerrige på, at de næste spillere, men det får man jo også godt, fordi der kan jo gå et halvt år, så lige spiller i Superliga. Ja. Men lidt sådan en rolig tyde her fra Randolph til Hjernespark, som giver Horsens fantastisk Horsens mulighed. Tvunget til en clearing. Jeg synes, Horsens har de er ikke helt givet op, hvad? De prøver det lidt. Nej, de har fået lidt bolden lidt mere. Ja. Men jeg synes faktisk, det er lidt rigtig godt med, og jeg skal altså ikke have spillet med, at jeg har været med dig for at svare dig. Så godt nok på plusstudiet og sætte. Ja. Jeg skal bare tænke på, at Horsens har kun fået 2 point i hele sæsonen, ikke? Så man kunne måske godt forvente, at der var sådan lidt krisestemning eller sådan lidt nedslået moral over dem, ikke? Men jeg synes, at de
da bedre end tabellen siger, ikke? Jeg ikke ruste for meget. Nej, altså. Nu har vi jo venner i Horsens, har vi, ikke? Nå, jeg har ikke nogen. Nej. Efter Bo Reister. Den sidste last man. Ja. Det er lidt igen. Ja, nu ser jeg, hvorfor han er sekser. Nu er det ud til Tjellov. Ja, det er ikke så lækkert at se sådan. Ej, hvor er det bare smukt sparket. Over excited mig, så klapper han. Jeg kommer til at klappe. Nej, det var altså også klap hver gang. Men altså, er der ikke lidt damskår over ham der, ikke? Altså, fordi han skal være rundt på det. Det er jo et stort pres. Om det er ikke noget, vi er bange for at udnævne folk til Flemming Pickers i Neymar om nogen, ikke? Så kan vi vel også. Sindssygt godt. Lige et par træk for at sætte et par spillere af, og så smækker han bare under målmanden. Ja. Og ja, det var for sin venstre kant, han viser nogle ting der, ikke? Det kan da godt være, at det er der, fremtiden ligger for ham. Men det er jo klassisk, forstand det her med, at at folk skal have lov til at prøve forskellige positioner. Ja. Selvom man har en Kavaldin, der er altså, meget klar kandspiller som udgangspunkt, som jeg tror. Så prøver han at få spillet i midten for ligesom at prøve at folde ham ud som spiller. Ja, det troede vi jo, og nu har han vist, at han faktisk indeholder en hel del alsidighed også. Ikke? Men det mener jeg altså, at man er ikke bange for i klubben at udfordre sine spillere og udfordre positionerne, at det ligesom også skal udvikle dem, så man ikke får en spiller, der er lidt for udviklet. Men jeg mener også i Right to Dream, der havde han også spillet den position. Som center? Ja, det fik jeg i hvert fald at vide allerede i foråret af en ganeser, som følger Right to Dream. Så. Ja, du har den kilder. Ja, men altså, man kan jo ikke altid vide, om det er troværdigt, det man hører, vel? Men altså, det ser jo sådan ud, kan man sige. Set den, altså, det er jo altså bare, det er rigtig godt våben at have, ikke? Jeg synes jo, det var sindssygt at se ham spille midten, fordi jeg tænkte, at altså, han er så god på fløjten. Men han er også så god på midten. Ja. Det kan man jo se på dagen, okay, hvis det ikke fungerer den ene side, så rykker man ham bare, ikke? Fordi det her ud til Sjøland. Det er farligt, at han har det. Ja, jeg kan godt se, hvordan han vinder bolden, og den bliver ikke. Han må ikke lige være noget sådan noget kåne. Jeg skal spille hårdt. Så gør der ikke noget andet, der er okay. Vi kører den lige nu, og det er fint. Det ser fornuftigt ud. Ja, det kan godt være, at jeg er tilpasset efter skuffet, som vi har spillet. Vi har også fået de to mål, ikke? Så det kan lige åbne op, så det er et lækkert spil også. Effektivitet, og den er vi godt til med på A-holdet, synes jeg. Ja. Ja, det knæbte lidt i udmålet lidt videre der, ikke? Så snakker jeg ikke, at jeg lige. Nej, jeg skal holde en god stemning. Men hvis vi udgår i dybden her, masser af plads. Det er en cutback aflevering mere, det ved de godt kommer Horsens. Så også blokerer det. Og så vi skriver til et underskridt, at vi har tunet ind. Står også dybt med Horsens. Ja, det når sådan ikke helt. Så er der så gang i bænk dernede, Martin. Bliver der skiftet side i Unetekamp eller noget? Nej, ikke med mindre der er skade. Ja, altså, men det kan godt være, at de varmer lidt op nu, tænker jeg. Jeg vil blive overrasket over, hvis de skifter tre mand. Men, lidt ekspert, men vi kan sige, at en af de ting, vi har glædet os lidt til, det er at se vores nye afrikanere, som skulle være kommet i sommer, ikke, men på grund af coronarestriktioner blev opholdt i Ghana. Så de vidste ikke præcis, hvornår de kom til landet. De er begyndt at træne og skulle være klar til at spille. Så den kører vi da måske godt glæde til at se. Nej, overhovedet ikke. Men man ved jo, når de går på vores stream, så har de jo noget, ikke? Ja, det er jo spændende, så man lige får det med at sætte dem. Ja.
det er rigtig tydeligt, at han har frispark over. Men han er også for hurtigt til dem. Kan han spille igen til dog? Ja, han har frispark igen. Det er lækkert at se sådan en udfordring. Ja, det var dejligt at høre på, vil jeg sige. Altså, nu ser jeg fik en masse ting at vide omkring klubben, historie og ja. Ungdomsafdelingen. Og du er med, Martin, fordi du simpelthen ser altså, så meget ud i fodbold, at du kender forældre om alle forældrene også. Nej, det er jeg ikke. Nej, men du får set noget ud i fodbold, det må man sige. Ja, jeg synes bare, det er fedt. Og også fordi jeg synes, det er én kamp. Så det er godt med sådan en lille forkamp her. Ja, det vil du være sikker. Forkamp inden vi fortsat skal til Aalborg i morgen. Ja. Så bliver det 2 mod 1. Så der er mange andre klubber, der streamer deres U19-kamp med kommentatorer på? Nej, jeg tror ikke, der er mange klubber. Jeg tror, at jeg så Silkeborg på et tidspunkt, havde et par kampe, men det er vist ikke noget, de gør først. Det er nogle gange, der er de så i første division nu, ikke? Men savner de det til Silkeborg? Altså, jeg kan godt lide Silkeborg, ja. De gør det også. Altså, det er sådan lidt en søsterklub, tænker jeg, ikke? Sådan har jeg det lidt. Også ligesom Ajax sammen, sådan, og det er en storebrorklub, ikke? Så, men det er også meget min fascination ved Nordsjælland, det er jo altså ligesom, at man gør det sådan en ungdomssatsning, ikke? Og man er ikke bange for at gøre ting anderledes. Plus, at økonomien også hænger sammen, ikke? Altså, de stjæler jo også nogle spillere, selvom det er surt nogle gange.
Ja, det er en del af sådan kan man sige. Det. Men så kan man jo spørge, fordi altså Horsens er jo også en lille klub, kan man sige, men vil man hellere have, at man gør det som Horsens? Nej. Man ikke ser det, sted, hvor man har måske en erfaren trup, som er løntung og sådan, ikke? Men jeg er helt klart at sige, at der er mere fremtid i Nordsjællands model, ikke? Det er jo ikke det. Bader igennem med tre mand der. Han får selv lov til at skyde. Er vi ude i en panenka? Det håber jeg da. Det ser jo bare lidt fjollet ud, hvis den ikke går ind, ikke? Men ja, måske sådan en kamp. Jeg vil lige sige klinisk nærmest, ikke? Altså. Selvom målmanden hopper til den side, så når han jo aldrig derude. Og så står den træner også. Så skal de ikke score flere mål i forhold til mit forudsigelse. Men ved du hvad? Jeg vil gerne sætte altså, hvad var det? Jeg sagde 4-0, ikke? Og så... Så du kan nå at byde over. Nej, jeg har det fint. Jeg har det fint her, hvor jeg ligger med en 6-0 samlet. Men jeg kan sige, det bliver spændende at se, om de knækker fuldstændig, ikke? Fordi... Så 3-0 den her. Det må være hård allerede nu, ikke? Når du har den historie. Men det er sjovt, det føles jo faktisk lidt som om. Jeg synes jo, altså, de spiller op til Horsens, så det er ikke fordi, de har spillet dårligt. De spiller bare vanvittigt godt. Men man ser jo nogle hold, når de ligesom kommer bagud, ikke? Og så falder det hele sammen, fordi der er ingen, der gider at løbe for hinanden, og alle peger på hinanden, ikke? Men der må man så alligevel også tænke, at de har noget individuelt, de skal vise, ikke? Hvad især overfor træneren i forhold til at blive... Jo. Kom videre til truppen i dag. Men til gengæld så vokser Nordsjælland jo af det, ikke? Ja, de kan... Ja, de kan lige føle, at de nærmest kan gå på vandet, ikke? Så bliver det jo endnu mere... Jeg vil sige svært for Horsens, ikke? Jeg tror lige, at vi vil tage det her krone. Hvis vi lige skal have en mere med i spil, synes jeg, at krone skal lige have et par mere succes. Ja. Han skal også lige have det gear, synes jeg. Fordi så er der altså fint, der ligger for hele vejen rundt. Så er det sjældfejl at tage lige sådan her. Ja, så taklet er det. Lidt risikabel, men helt suveræn eksekveret taklet nu. Og så får vi et gul kort for en kortetakling her på nummer 2 og nummer 1 også. Ja, de, også, de fejrer jo den takling nu. Og så kender man Horsens igen. Ja. Så skal der fightes, ikke? Når de ikke kører med spillet. Så skal spillet så grimt. Meget grimt. Vi snakker om Krone, ikke? Han spiller normalt også 9'eren, ikke? Mm. Så det er nok hans foretrukne position. Jeg tænker han lidt ude af sin vand, space der på højkanten. Jeg tror han foretrækker at være en som 9'er, ikke? Ja. Det er jo lige kammer det der. Og så er det farligt. Jeg elsker dig. Han laver selvfølgelig lige en fejl, det er klart. Ja, ja. Det er... Men han tager den igen. Det er sådan noget kommentator jinx. Ja. Spørg den her sidder. Ah, min skæver, den er blevet tilbage til dig, Ivan. Ja, jeg skulle lige til at sige, at vi godt også
faktisk. Drenge til at se Zidane. Han har normalt sådan meget, meget sådan flot spil og fræk spil, ikke? Jo, du kan da skal se Zidane lave en Zidane-dribling. Ja, så det er godt. Du kunne godt komme i gang sådan på sådan en kamp her. Det var også en udflugt for Brøndby. Hvordan skal det? Ja, jeg ved ikke. Jeg tror bare, at han ikke fandt sig til rette i Brøndby. Så han skiftede. Det må jo så være, før han blev 15 år. Så det var jo ikke noget. Det var sådan en amatør skifte så. Jeg er så glad for ham her. Men det viser jo bare lidt, altså, at Nordsjælland hugger en Brøndby-spiller. Ikke? Det lyder jo meget godt. Det er dejligt. Eller han vælger at spille i Nordsjælland, ikke? Frem for Brøndby. Det er noget, vi godt kan bruge. Jeg står med det godt. Jeg tror, vi er den her igen. Ja. Der er meget plads, men han det lykkes ham. Der er lige sådan en midtbane, hvor alle derude kan lave virkelig altså, ja. For at driblinger på meget lidt plads. Jeg gerne vil. Ja. Derfor er det også meget godt at have sådan en type som Garlin, som modererer det lidt. Og så han kan også sørge for. Ja, han kan nok også godt gøre det, men vi har brug for en, der ligesom kan tænke sammen og så. Uden at tage den store risiko lige der. Ja. Men ikke en Og grundsamlet op. Der er noget her videre til Randolph. Halv brasilianer. Ja. Halv. Ikke fordi jeg ved meget mere om det. Marcelo er jo ikke så tosset et navn at have som Barco, ikke? Ja, Marcelo Rindo. Ja. Skal vi ikke bare kalde ham Marcelo? Det kan vi gøre. Ja. Ej, ja, det, han er vores Rindo. Jeg tror, at vi kan se U17-holdet komme derovre. Eller gå. Gå, ja. Skal lige ind og se lidt, inden de selv skal. Du er kommet lidt før, hva'? Så vi får se 3-4 mål. Ja. Du gætter med 3 mål, ja. Han har 5 meter endnu. 3 mål, vi handler i 6 mål fuldtid. Det ser meget godt ud. Det er derfor, vi er eksperter. Ja. I gåseøjne. Det er jo ikke en beskyttet titel. Den binder ikke juridisk. Nej. Så der sidder et par tusind eksperter hjemme i sofaen. Det er frisbark her, Live Rage. Ja, det er godt roligt. Jeg tror ikke, at Horsen skulle bruge. Så jeg tænker, at det er blevet. Kører fuldstændig. Ja, han skifter mig til. Han har godt haft mange sådan nogle rage. Sådan en klassisk FCN-bakke, ikke? Bare med frem. Ja, fedt tyk. Men er lidt om Oliver Villadsen, ikke? Ja, det tænkte jeg også. Ja. Altså, højt pres med hele det her. Det er godt nok i deres slagsforfelt. Rejtevis fra den videre til Tjernod. Det er et presset hold på mange måder. Tony var faktisk med. Han fik lige 10 minutter. Han var på udspillet med. Ja.
bliver vi her, Mads. Så er det blevet til dem og Sjælland. Flex, frispark, fløjt for dommeren. Ja, du ved. Hun har måske også ondt af det nu. Det kan godt være, det gør sig gældende. Stort nok, det er jo hurtigt til massakre der. Ja. Der er langt ind til Horsen. Jeg kan jo håbe på, at der bliver en massakre. Jeg synes jeg også, at der er rimelig meget en forestilling, der handler om et hold, det her. Hvor mange er Sjællerup scoret nu? Jamen to. To. Så er han vores topscorer. I hele ligaen? Nej, i bare vores. Ja, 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 men altså, ja, ligaen, ja. Jeg tror Jesper Dickmann og Sjællerup, de havde begge scoret 5 før kampen. Hvem er Dickmann? Hans, ja, det er vores svensker, ja, som vi fik fra Malmø. Et stykke tid siden. Hvor er det henne i dag? Det ved jeg ikke. Nej. Han er helt ude af truppen, så han er måske syg eller skadet, ikke? Så har lige blivet kort mere til i truppen der, i 14. Jamen, de fører det i hvert fald i gule kort, kan man sige. Den skal de have. Der vinder de. Der vinder de. Muligvis. Ja. Skal vi sige 3 gule kort i første halvleg, 6 i anden? Det ved jeg ikke. Røde kort måske? Så når man er bagud sådan rimelig stor, der, ikke, så kommer der nogle gange frustrationer. Det kan godt være. Og så vil vi 7-0 jo ikke være et dårligt gæt. Hvad er det, der er en ting der for at kommer lidt her. Det er faktisk det. Det er noget, jeg kan have sagt. Bare ind og men kæmpe opsag. Ja, men flot sat ind, uanset hvad, ikke? Det var deres topscorer. Ja, nu er det. Han hedder Alan Sabic. Ja. Han er altså topscorer med 3 mål, ikke? Så laver vi os fløj til pause her. Jeg får nu at spille på Vejle Studio Park, den her livestream af U19-kampen med Snorstrøm og Ejse Hortens. Og de gør lige skrevet et lille sidste mål her, men ellers så med sådan en pause, så kunne vi passe og se den her vlog, som kom ud med os, og der følger U19-spillerne. Den er altså dybt for os. Martin, fik du det indsigt, vi har set? Ja, jeg har set alle tre. Den her gang er det AJ, så ja, det er faktisk ham, der står. Med vores centerforsvar i dag, som viser lidt rundt før kampen mod, ja, de lavede en intern træningskamp. Tjek, skal vi kalde ham det i stedet for faktisk? AJ, ja, jeg tænker, altså hvis vi kan ramme det, de selv kalder sig, ja, så er det måske nemmere. Han hedder jo rigtig Jonas Jensen Abu. Ja, jeg kalder mig Abu helt klart. Så det er nok AJ. Ja. Jason Jensen, ikke? Det lyder måske ikke så sejt som Jay. Jeg synes, at Abu lyder meget sejt. Men ja, gå ind og tjek den ud, den ligger på FCN's YouTube-kanal. Den var lige en halvdags tid. Den var lige 6 minutter, tror, ja, jeg. Så det kan man roligt gøre. Og som Horsen skal få lige lidt mål til pausen her. Det er den tidlige FCK-spiller, ikke? Jo, som god ven. Også fik godt sig at kigge. Hvad er det nu, han hedder? Bader, jeg har navnet. Baranić. Det er ikke fordi fornavnet er nemmere. Muammer. Her bliver det først til pause. 3-0 med Ejse Nordstrand og Ejse Horsen, som forrygende første leg. Vi er tilbage på den anden side af en lille pause her. Yep.
Velkommen tilbage her til FC Nordsjælland mod AC Horsens. 3-0 står det ved pausen. Og jeg sidder her på Ratchet Green Park sammen med Julio Salinas, a.k.a. Julio Iglesias. Ja. Vi har set den fremragende første halvleg. Jo, den står 3-0, og jeg vil sige, især Sjællerup har lavet nogle rigtig gode ting, så det kører meget godt efter planen. Vi sidder på spillet, vi har det høje pres i orden. Jeg synes virkelig, vi er blevet bedrevet med en dejlig første halvleg, så lad os håbe på, at vi får endnu en af slagsen her i anden halvleg. Så har I jo alle sammen derhjemme set vloggen her i pausen. Og, ja. Hvis du ikke har, Martin. Hvad man går gået glip af? Ja, glip af. AJ spiste morgenmad. Havregryn med rosiner. Så det kan man... det ligger jo derinde jo, så man kan jo bare vente. Ja. Til senere, hvis det er. Som er i farvemormor, så kan man jo også skynde til stadionet. Så kan man få lov til at se en U17-kamp her bagefter. Ja. Jeg ved ikke, hvor man kommer ind egentlig. Jamen, jeg tror, de spiller herinde, ikke? Ja. Så der er gratis adgang. Ja, okay. Fedt. Men hvis du har valgt til at se kampen derhjemme i stuen, så også velkommen til dig. Og bare blive hjemme, fordi det er så koldt herude, det må jeg sige. Det er lidt koldt. Jeg ved ikke hvad. Er der et termometer et sted? Og, ja, chillfaktoren den siger i hvert fald... minus 10. Ja, det vil jeg sige. Jeg er rundt og taget på Vejse Dream Park. Det bliver altså vinket spillerne nu. Det vil gerne i gang. Ja. Og er det en udskiftning, vi har set her? Det ser ud som om, vi har fået Josef ind, ja. Som hedder... Vil du tage en efternavn? Ja, El-Soubahi. El-Soubahi. 15. Han ligger så ud på højre kanten. Og det må være... Nej, Krona er stadig med, ikke? Jeg tror, det er shit op. Nej. Men er Krona ikke stadig derovre? Det er Zidane, der er rød. Er det Zidane? Sjællerup er gået ind på midten, ja. Krone er røget ud på venstre fløjen. Og, ja. Så Josef spiller højre fløj. Interessant, der kan Sjællerup altså også spille den her offensiv midten. Nummer 14. Eller Josef måske. Ja. Men vi har altså fået Josef El-Soubahi igen, og hvad er det for en spiller, Marcel? Jeg har ikke set meget til ham. Han har fået enkelt indhop, men så det er faktisk også lidt spændt for mig at se, hvad han er for en fætter. Men han har jo lagt sig ud på højrefløjen nu, ikke? Så højre kanten, det lyder måske lidt forkert at sige højre fløj. Det er sådan lidt politisk. Jeg synes, det lyder fint, det. Men altså, så det vil sige, Sjællerup, han kan også spille offensiv midt. Hvad han mest kan? Ja, altså, han startede som midten der, ja, eller offensiv midt. Men jeg synes, det er helt klart, at han har gjort det største indtryk på den der Damsgaard plads, ikke? Ja, på venstre. En falsk kant. Ja, i hvert fald sådan en spillende kant, ikke? Ja. Som trækker en af. I stedet for bare kunne løbe ned og lave indlæg. Faktisk gerne åbne op for, at vi kan skrive i chatten, hvis jeg vil, så kan vi få stil. Det er bare, at vi kan starte spørgsmål. Vi har nogle spørgsmål til, ja, som vi vil vagt, det her, vi siger der nu. Måske kan svare på. Men du fik jo i hvert fald ret i din 3-0 halvlegs ting, ikke? Ja, så håber jeg så får ret i 6-0 med fuldtid. Ja. Og det var jo super lille respekt. Så kan vi sige, at du fik 1 point for halvlegen, og så er der jo nok 2 point for fuldtid, hvis man gætter den. Okay. Så jeg kan nå det nu. Ja, du når den 7-0 der. Jeg håber, at jeg da også på den bliver, så må du gerne vinde.
Hej til Little Bomber. Der bliver noget her. Jeg kan tage til den. Jeg skal også lige følge fodbolden her. Garli ligger ned til Josef. Det skal han nå. Det gør han også. I er rigtig godt indlæg her til Sjælrup, der laver den første fejl i kampen. Ah, næsten. Ja. Det er en svær bolde. Jo. Men altså, fremragende indlæg, vil jeg så lige vil sige. Fra ja. Helt ude på hjørnefladet af. Smækket ind. Men det ser ud som vi fortsætter, hvor vi slap fra, fra første halvleg. Det ligger helt højt med sweeper-keeper og presser hårdt med banen og skydespillets gang her. Ja, det retter man ikke tilfreds med føringen, og så bare stadigvæk bare fortsætter med at være oppe og score. Selvfølgelig ubehageligt for Horsens, men sådan må det være. Han lader fodbold så hårdt. Ja. Jeg tror, at jeg skal også give kort til nummer 6, Garli. Ja. Ah, det var der var 2-0. Du synes ikke, at han slår mig som en så hård spiller, faktisk. Jeg tror, at han spiller der, som den defensive midtbanespiller. Nej, men han er nok en af de hårdeste, vil jeg sige. Vi har. Det er jo sådan en rimelig... Altså, vi kan godt lide at presse, ikke? Men det er sjældent, vi ser de der helt vilde taklinger. Ja. Så har jeg glemt helt, at Frøs her, da kampen startede, det er altså det, det gode fodbold kan. Ja. Det er jo ikke hver dag, man sidder sådan højt oppe, sådan, men altså, der er ikke så meget blæst igen. Okay, ja. Synes du? Ja, ja. Er det værre end på sådan de almindelige pladser? det er i hvert fald også koldt, eller det er helt sikkert. Det er koldt overalt på stadion. Indkast. Nej, det er de glat nu. Jeg tror, det er en ny stil, vi kører. Det bliver først lært, når man skal til fortalsprøve på Superliga-holdet. Der er åben her. Og så har ligget frem til Josef. Det er i orden, det der. Det synes jeg er frisk indhop indtil videre. Ja. Josef kommer ind og udfordrer. Han skal selvfølgelig gribe sin chance, ikke? Det er jo ikke meget spillestænder på, så... Åh, men der er et lille felt her. Det er godt, det ikke er mig, der har AJ ind i hovedet. Ja, det var det, der lige spurgte i Jørgensberg der. Det er Sjælderup. Ja. Så han har lavet en. En fejl. Men jeg synes allerede, jeg savner ham ude på venstrefløjen. Ja. Hvad med dig? Ja, det er rigtigt. Jeg var heldig godt nok... heldig for... skal han bare ud igen? Ja. Men han havde altså de små driblinger og de flotte træk, han havde, så han stemmer han også på overført til mit lille. Og det lavede han så også for spørgsmål. Jeg tror også, han er sådan en type, han kan spille mange pladser, ikke? Ja, så er det bare vist her, Lukas Lidegaard. Horsens i et blot igen.
en frispark der. Ja. Ja, ikke stor. Nej. Der er ikke rigtig meget at sige til det, vel? Det, men bare det konsekvente, de små åbenbart bliver givet, så... Altså, det synes jeg ikke, det var i første halvleg. Jeg synes, at det var til at være meget. Ja, det er det, der irriterer, hvis det er sådan, linjen skifter, ikke? Mm. Ja, det er jo en gang, for jeg lavede, at det vil sige. Åh, oh, der var en. Det er så godt nok. Hvorfor oh, spiller der tre? Ja, ja. Men så du sådan rigtigt? Ja, ja, ja. Det er sådan en... Så giver hun gul kort her til Tony, men kan man godt give gul kort? Nu vil jeg give et strafspark. Ja. Den tør jeg ikke at kommentere. Det skal være for brokken måske, men det var ikke noget brok. Nej. Ja, det er godt. Altså, jeg tror, der er offside på ham, der er det ved jeg faktisk ikke, fordi det går så hurtigt, ikke? Det kan sagtens komme. Jeg tror ikke, der er offside ved dømt på ham, der står, hvis man bestreger hele den sidste tilfælde. Men han står ikke inde på stregen, vel? Nej, han står lige foran stregen. Løbende, ja. Så det vil sige, på et halvt sekund, så kan han løbe 2 meter eller sådan noget. Ja, men jeg tænkte godt faktisk... Men ja. Jeg tror, jeg skal være glad for, at der er en halvsmed, der prøver at stjæle mål for hans halvdelen, og så dermed blev dømt offside. Vi kan jo spørge, om der er nogen, der gider at spole tilbage og svinde, så kan I jo se det. Ja, ja. Det er sådan et samarbejde, vi har med vores publikum. Jeg synes bare mange gange, når man ser det offsider, så er det ikke altid, man kan se det, når man ser det til direkte. Sidde det var sådan en rigtig Horsens angreb, ikke? Til Hugo i chatten, og vi er på ingen måde elsker OB, men du er velkommen til at tage med alligevel. Og der er en anden, der skriver i chatten, der var sejt, og jeg sidder også lige og ser det, hvad jeg lige sige fra før, og ja. Han kommer nemlig bagfra, ikke? Ja, vi sidder og snakker med de to, og jeg får gjort lidt mere. Svær at kalde, ikke, hvis du er dommer, tænker jeg. Jamen, det var godt nok flytte øjnene hurtigt. Ret konsekvent at ligne dommerne måde nedtaget på. Så man kan sagtens lave fejl, ja, hvis man ikke er, har back op af var. Altså, god eller ikke. Skal den være der? Powerplay igen. Ja, det er godt. Vi tager hjørnet der. Godt spark ind. Ja. Hvad er det ikke også godt? Er det ikke også godt der? Det kan ramme ind på vej. Måske målmanden? Ja, det tror jeg. Ja. Hans er hårdt, hvis det er nummer 2. Frederik Fransen, der går ud. Ja, spændende. Ja, det er ikke meget, vi snakker om Horsens. Og vi snakker om, hvor dårligt det var. De havde jo faktisk en god spiller sidste år, ikke? Jeppe Kjær. Ja, det må jeg sige. Som lynhurtig røg. Han kunne godt lide sådan. Var det Ajax, eller hvem var det, der snubbede ham? Jeg skulle lige sige, for god at det skulle.
blive skiftet. Jeg tror, det er... Det er svært, hvis vi sidder og scouter dem herfra. Ja, det... Det er ikke vel for langt, det der. Men det er noget, som det. Det er i hvert fald skiftet ud. Det er et af forsvaret. Det er første mand, der har vundet her. Nu synes jeg selv, hvad det var. Ja, han får det med. Tre mænd omkring sig, så det er fint nok. Det er også lidt, var der Terkelsen dernede, ham der 10'eren minder lidt om ham, med pandebåndet. Er det Korsus? Det skifter også meget, ikke? Jo. Men han er helt klart, at han råber holdet op nu, ikke? Ja, for flot, det er det. Det er Tom Olof, han spiller. Ja, så skal jeg tage det ikke næsten, som jeg gør her. Så falder fra. Det er jo som om, vi laver nogle udskiftninger nu. Ja, vi skal lige have taget nogle mænd. Ja, det er nok debut til nogle af vores nye spillere. Nogle af vores nye RTD-spillere, eller Right to Win-spillere. Lad os lave lige Kjell Hansen der. Så får de altså ikke nogen mål i bag, hvis de ikke kan få det sådan. Ja, det har de. Men fint nok for os. Ej, vi er faktisk ude i to underkendte mål, og så den her nu. Ikke fordi de ikke har fået nogen chancer. Og så sker det. Skifter rundt 7. Nogle kroner ud. Ja. For tre mand, tydeligvis. Det er meget fedt, at kunne skifte tre mand ind for en. Ej, vi skifter også lille Sjællup ind. Nu. Sjællup også. Han har også han har gjort dansk gerne i dag. Og så går han også lige lidt, tog det lige til lille Sjællup. Han er ikke helt tilfreds med at skifte ud, Sjællup. Vi føler, at vi har set, hvad han, hvad han indeholder i hvert fald. Noget af kampen der, især første halvleg. Men han falder så det spillet her i halvleg, så han bliver rykket ind på midten. Det er godt, man kan se. Kom nu ind med dem. Hvad sker der? Det er til ikke støvler. Bunden snørebånd. Får vi dem ind her. Det er må være Damo Nagalo der, som... Der er en til hver kæde, ikke? En midten af en i forsvaret og en i Nagalo går i hvert fald ind som centerforsvarer. Ja, det er det, jeg tror. Og lige uden her. Og så får vi også en anden ny mand, nummer 14. Jo, det er den anden, Yusuf. Ja, Yusuf, ja. Jeg ved ikke, om det er udtaget sådan. Som går ind på, ja, jeg vil gætte ja, center på centeren, ikke? I stedet for Sjællup, som ja. Spillede den sidste. Og så er det, skal vi lige se noget, er det Sangara, der er kommet? Det må der jo næsten være, ja. Fordi den sidste Right to Green spiller er jo målmand. Så... Jeg ved ikke, hvad han har på venstre kanten. Ja, jeg tror, han går direkte over på venstre kanten. Og hvor meget ved du, de her nye spillere her? Jeg ved ikke så meget. Jeg kan huske, jeg fik noget at vide, men det er jo efterhånden lang tid siden. Jeg mener, jeg fik
fik at vide, at han var rimelig sådan en dribbelstærk type. Ja, så gør jeg. Men lad os nu se. Hvad med de andre? Nej, der er ikke... jeg har ikke fået... Altså, altså hvor mange gange det byder, det vil ude her? Jeg tror altså, at Nagarlo blev skiftet ind sidste gang. Okay. Det så vi jo ikke, det var hovedbanen. Ja. Så jeg tror, at Sangata er vist debut. Han er her, og han laver et oplæg. Ej! Ja. Det er ikke, ikke en dårlig start. Ja, det er godt at være fight, hvis jeg ikke vil tage lagt ud af en hel. Ja, han er glad for den der hel. Ja, det er også. Men hvis vi går ind, så er det jo fantastisk. Det er jo fedt at se de der tricks og sådan noget, hvis det de bliver til noget, ikke? Men altså, så er det sgu ikke så fedt. Jeg synes, at det skal være ham så vel ondt. Det er ikke, altså, ikke helt på samme tempo og så mange detaljer, som vi havde i første halvleg. Det må vi nok indrømme, at kampen faldet på et lidt mere menneskeligt niveau. Ja, vores altså forudsigelser, det bliver svært nu, ikke? Hvis vi ikke får tre mål mere. Ja, det virker som om Horsens nærmest begyndte at tro lidt på det. Men de har jo også scoret to mål, ikke? Som bare et mål. De scoret to mål, som er underkendt. Og så en 100% chance, ikke? Ja. Så de kunne have været tilbage i kampen. Og fortsætter han også dejligt småspil i feltet her. Garni, han slipper det afsted til pallen. Sjov fodbold, de spiller, hva'? Han har lavet en høj bold. Det kalder kaosfodbold, hva'? Hvad siger du? Lidt kaosfodbold der, ja. Med lidt underlige indlæg og... Men. Ja, man skal da være glad for, at der er grønne holder noget af det. Ja. Og hej til Peter Lyrup også. Husk at sige hej til vores streamers. Ja. Så er der bolden på, ja, til Sangata her. Så er det Horsens, der prøver at lave bold. Det er altid spændende at se, ikke, om det kommer der nu sådan en ny Kamaldine. Eller en Kudus. Ja. Det er lidt, altså, det får man til at sige. Ja. Så er det scoutet. Jeg vil sige, Kamaldine, ikke, han gik jo bare direkte ind på Superliga-holdet. Så når de starter på uge 19, så er det nok fordi, de lige skal se dem an. Ja. Så hvor spillede han hen, så inden han kom til Superligaen? Jamen, han kom direkte fra Roger Green.
i Ghana. Så han blev bare rykket ind i truppen med det samme, ikke? Og det samme gælder Diomande. Han havde ikke at spille lovligt, for hvordan det kom over. Det mener jeg ikke. Nej. Så. Bare vildt, hvordan man kan se, hvem der kommer op, der er 18 eller lidt yngre, og så er de bare lavet klar til at spille Superliga-fodbold. Ja. Det er sgu ret vildt. Så man tænker også, når, okay, når de ligesom skal have et år på U19, så er det fordi, de måske ikke er i samme, altså på samme niveau, som Kamaldina og dem, ikke? Så. Ja. Men. Ja, det er svært at det er svært. Tidlig kære, ikke? Ja. Så har vi pludselig mere i gang for Horsens. Det er nummer 18. Frederik Grausen, der går ud. Nummer 10. Andreas Lassen. Spiller du har set spille masser af gange, Martin? Nej, det tror jeg ikke. Det kan godt være, jeg har set den, men jeg kan måske ikke huske den. Nej. Kan der godt være, der også er nogle Horsens-fans, der kigger? Nå ja, fan. Slå det godt i hvert fald op på deres Twitter. Ja, det er ikke noget med, som er Horsens-fans, så er man ikke interesseret i at se en sådan lidt hold. Det er kun her i farven, der gør det. Oi, så er der kommer den. Yes! Det er super smukt spillet. En meget velspillende Yusuf Insubai, synes jeg, som lidt har kommet med godt indhop. Han er smukt allerede tilbage i feltet. Så var det altså... Var det Lykkegaard? Ja, det var Lykkegaard, der satte målet ind. Og spillede en rigtig, rigtig god kamp, ikke? Jo, på en plads, som han normalt ikke spiller, ikke? Det er jo Daniel Svensson, som jeg tror har spillet alle kampene. Hvor plejer på venstre bak. Lykkegaard, han plejer at spille over i højre side. Ja, det var så ja, virkelig god kamp. Så. Fornemt slaske, det jeg synes okay. Altså... Du skulle også spille med højre benet, ikke? Ja. Det er jo en fordel ved at have sådan en... Hvad skal man kalde det? En omvendt bak. Kan slå til bolden, ikke? Ja. Ligesom vi så med Fræse der mod Midtjylland. En kamp, du har set utallige gange. Ja. Hvor gange har du set den? Altså, jeg er ikke færdig med at se den, tror jeg ikke, men jeg tror, jeg har set den 5 gange. Det var lige ved par gange. Så har du optaget kampen, og så sidder du bare så glad med, at du har en kærestund. Så det er bare den. Altså, det er fedt at se, ikke? Mm. Så hvis du mangler en optagelse, så er den mod Horsens har jeg måske ikke set så mange gange. 6-0'eren? Nej, den der, sådan, hvor vi spiller, hvad var det, uafgjort? Ja. Det skal du ikke se igen. Så der er nogle enkelte kampe, man gider at se flere gange. Ja. Hvis vi mangler, der er så mange optagelser i smitteren mod Forsvand, så skal I bare skrive til... Nej, tak. Salina, så kan du distribuere... det tror jeg faktisk ikke er særlig lovligt. Nej. Så det må I selv finde. Det kan man faktisk ikke. Nej, man kan jo håbe på... Ej, den er hurtig her, Sangatter. Ja. Nælle. Ej, var det godt. Det er helt klart i hvert fald. Han har noget sjovt i sit spil, men med en masse tricks der. Hurtige ben, ikke? Det vil sige, det havde jeg jo nok også lidt forventet, ikke? Det er godt spillet, det her. Ja, så godt det der. Igen. Uselvisk skyder han den ind over. Det er ingen mærke, som er i stedet der. Den skiftede med 14, Yusuf Mohammed. Jeg tror, han hedder... Ja, hvad hedder han? Mokdat eller sådan noget? Mokdat, måske. Kælder ham Yusuf for noget. Og så lang afslag færdig for Garli, der virkelig har spillet en god kamp også. Ja.
Hvem er der kommer ind her, Martin? Jamen, det må jo næsten være. Der er kun en tilbage, ikke? Det er Nikolaj Munk. som går ned i centerforsvaret, tror jeg. Så ud som om vores nye RTD-spiller, Magalo, går op på sekseren. Ja. Så nu udebart. Skal ligge stille. Ja. Det er jo rigtigt nok. Det er rigtigt nok. Så kan vi have fået det bedre valgkamp her. Nej, nej. Okay. Så det skal ligge ind i. Jeg synes, det er været udmærket. Men man kan sige, så var lagt en mere tydelig. Det gør heller ikke noget, man laver lidt fejl, hvis altså, nu er vi foran. Ja. Det er nok mere, hvis vi... Hvis det er en meget lige kamp. Altså. Prøv en lang aflevering over til Sangata. Over til Sangata har man godt se lidt mere til. Prøv en lille vip der. Ja. Ja, han er fast i det. Han har noget balance også, ikke? Ja. Spændende tvivl. Ja. Men jeg vil sige, altså hvis... Eller når Adinkar kommer tilbage, ikke? Der kommer pladserne derude. Og Sangata også er sådan en, altså en i hver side der. Det kunne blive rigtig sjovt. Ja. Ja, men belejring fortsætter her, S.A. Horsens forsvar. Vi gør med en god tur. Er det kampspilleren, som er ude? Altså, Sjællerup gjorde det rigtig godt, synes jeg, ikke? Men ja, han har spillet ikke en god halvleg, og det var bare sådan en vanvittig god halvleg. Ja, men altså... Positionen var jo, havde jo nok også noget at sige med det, ikke? Altså ude på venstre, altså Damsgaardpladsen, der så han i hvert fald helt rygende ud. Så jeg så ude på billedet, kan man se nummer 12 fra i torsdag, der er fuldstændig umarkeret, men alligevel lader man sparke over i klubben der og tabe. Jeg synes også, man kan se vores, altså Adamo Nagalo, vores defensive Right to Dream spiller, han er rimelig høj i det også, ikke? Ja. Det, er bare, det er jo altid noget, der, altså, som vi søger, ikke? Vi har masser af små spillere normalt, ikke? Så. Godt træk. Det er vores, det er vores. Det ser du godt, jo. Horsens forsøger at råbe sig til bolden her. Lykkes ikke. Jeg gør det her attitude her nu, altså stille og roligt, spiller vi tilbage i kampen og fortsætter mod at målsøge inden fodbold. Det er en rigtig god forsæring her, det kan ikke gå under bolden og fejler det væk, så sådan er det. Straks over og vikarierer på pladsen. Ja, han er meget med spillet, der Garlo nu. Han kører meget igennem ham. Han har taget Garlis position. Hans hjerne er faktisk virkelig efter, han er blevet røget ud i midterforsvaret lidt frem. Det kan være, at han er mere komfortabel end Garlo. Nu kan han se godt ud. Han har bolden igen. Han ligger fint frem. Ja, det kan være, det er faktisk hans foretrukne plads, ikke? Det ved vi, kender jo ikke så meget til ham, så...
det gør jeg medspilleren heller ikke. Det er meget specielt det med at komme ind, og så skal man spille sammen med et helt nyt hold. Og det er altså sådan at, sidst i første halvår nærmest, ikke, hvor de andre har spillet 10 kampe eller sådan noget. Men altså det med de her uden spiller, så vant til at få nye holdkammerater hele tiden, ikke? Ja. Yeah. Det er jo også en kæmpe truppe, ikke? Så. Hvor stor truppe? Jeg tror, det er oppe på 30 stykker eller sådan noget. Men der er jo mange, man ikke ser, fordi jeg ved faktisk ikke, om de bare træner med eller hvad. Men konkurrence, det er jo også bare vigtigt at have. Nærmer vi os de sidste 20 minutter her, og Martin, er det første mål, du har set? Så vi mangler tre mål, så er vi oppe på de 7. Så er du ikke tilfreds? Så det er altid det der kamp, hvor man skal vinde, ikke? De kan godt være lidt tricky, men jeg havde da også klart forventet en sejr, så jeg synes, vi har været rimelig kontrol over kampen, ikke? Ja, får vi også de mål, der skal til, for at man får den der tryghed, ikke? Men altså, Horsens var jo lige op og ja, det er lidt 10 minutter eller her i starten, eller hvor de lige så det. Lidt kaos situationer, ikke? Men altså, det er svært at spille 90 minutter, hvor man slet ikke giver noget væk, ikke? Så U17 kommer her bagefter. Jeg glæder til det der. Ja, nu har jeg ikke fået set noget U17 i næste sæson, så jeg glæder mig bare til at se det. Hvem der er kommet op og sådan. Og der er nogle helt store talenter der. Hvor stopper det egentlig for dig? Kan du se endnu og spille også, eller er U17 det alligevel det laveste? Altså, jeg har set U15 også, ikke? Nu spiller de så samtidig, så den kan jeg ikke se i dag. Men ja, altså der begynder det at være... Det er stadigvæk sjovt at se egentlig, ikke? Om der er nogen, der virkelig viser kvaliteter, men altså... Det er jo nærmest strenge fodbold, ikke? Langt ned... kan man, altså, hvor mange hold har slået sig, hvis man sidder og det? Altså, hvor unge kan de blive her, altså? Altså, Farum har jo masser af hold, ikke? Men altså, allerede på U15 hedder de jo faktisk Farum. Eller det, de registreret til, ikke? Ja. Men det er jo reelt Nordsjælland, der står for det hele, ikke? Og også for udgifter og sådan noget. Ja. Og så skal vi lige have noget her, at Horsens foretager en dobbeltskiftning. Udgående 7, Victor Øenslager, home nummer 12. Ej, det gik om en. Ej, det var nummer ydergivet. Alam Savic. Du er deres topscorer, de tog ud. Ja, det er jo synd at kunne have vandet i 10 minutter. Så skifte jeg om 12. Joachim Nielsen. Så vi altså også lavet ny Mark Asbjørnsen på den spørgsmål, altså det var jeg så også godt ham der Hector Højbjerg Thompson få lidt mere spiltid, men nu synes jeg så rigtig spændende ud, men så Leo Balzer blev skadet, ikke? Så ja, men det er også godt ud for Palle, synes jeg. Ja, han har jo også scoret mål, ikke? Så hvis folk ikke er til starten af, eller har været ude at lave kaffe undervejs, så
er det 1-0 Palm, 2-0 ved Sjællerup, og 3-0 ved Sjællerup også, og så er Jan Haller BB til 4-0 ved Lukas og Slovegaard. Jeg kører ikke replays, så man skal holde øjnene på skærmen. Ja. Du må selv vælge, om du stadig kan lide. Du må selv spole lige det bagefter, ikke? Det er han ligger jo på YouTube, ja. Så du ved. Lad nu en replay. Ja. Ej, det er lidt for smart her. Ja, det er lidt lækkert. Ja. Er det lidt mere, at han falder faktisk? Det er kort, ikke? Vi får at vide, at han holder ham 10 meter dernede. Det var godt lige for at begynde sig for at begynde med sig. Ja. Jeg synes, at være i tvivl, ligesom jeg var. Altså, fordi Pant holder ham bare helt op fra målfeltet af. Jeg kan sige, som dommer, når man skal kunne argumentere for sin advarsel, så kan det jo være, at man... Det er ikke alle dommer, der gør det, vel? Nej, det synes jeg er meget fint. Hun siger bare, hvad? Ja. Hvad er hun dømmer for? Det er fint, fint nok. Okay. Savner man nogle gange i var, synes jeg, hvor man sidder og hvad er det egentlig? Vurderer det, ja. Hvor kommer VAR til fodbold? Det er også et spørgsmål. Ja, med mindre teknologien bare... Altså, jeg tænker, computerkraft og sådan noget, ikke? Det er jo ikke, at det er sådan en dumme kampe også. Ja, det tænker det ender med. Det går meget stærkt med sådan noget, ikke? Jeg synes, det er sådan noget, så det ja. Nu har vi allerede sådan noget automatisk målteknologi og sådan noget, ikke? Ja, det tror jeg. Det, så man skal nok ikke blive overrasket over, hvis det er det. Derhen. Men så længe spillerne er mennesker, ikke, så går det nok. Det er de høje grad. Der er unge mennesker her. Hvad er det, der samles her om bagved på stadion? Må ikke det er U17-holdet, der gør sig klar? Det kan så godt være, det er Horsens U17. De skal ind i træning bagefter og varme op. Hvis vi laver os slutfølgelig kampen, så kan vi se kampen udvikle sig som den har det andre resterende før vi spiller. Vi får selv i boldkontrol, og Horsens skulle lige tilbage på deres egen banedel. Ja. Han prøver at søge åbninger her ved Sankara. Ja, det har været spændende at se Sankara. Og det er ikke fordi, han har været vildt meget på bolden, men jeg synes, at de gange, han har haft bolden, ikke, der er han synes, i hvert fald, spændende ud i hans spil, ikke? Sådan udfordrende og teknisk, og han viste også lidt balance, ikke? Hvor der bliver skubbet lidt til ham, og stadigvæk holder sig på benene, ikke? Også meget rart at se, at han ikke er sådan en type, der smider sig. Det kan godt være lidt irriterende at se på. Hvad er det her? Det synes jeg aldrig er. Ja, det er det fisk, der er. Jeg kan trække det tilbage i forhold til den gode dommerpræcision. Ja, ingen kommentar. Okay. Så er der lige en chance her. Ja. Kommer altså alligevel frem til nogle store chancer, Horsens. Ja, her var det Joachim Nielsen, der tonser den over fra ja. Klodsholdet. Ej, vi har givet lidt for mange chancer ved i dag. Ja. Men det er også en udfordring, det der, når man er foran 4-0, ikke? Det skal bare stadig blive ved 100%. Nu skal vi sige hej til Jens Martin Hansen, Reimer og Jens Martin Hansen i chatten. Og så skal vi beklage, at der er så meget Brøndby-snak derinde. Det er en IA-familie herinde. Nå, er der Brøndby-fans i? Ja, altså alle er velkomne. Men de har måske ikke deres egen ungdomsstream. Ja, forhåbentlig de har lidt betalings. Okay, de gør det over noget abonnement.
Ja. Der bliver lidt mere åbne her i det. Ja. Jeg tror, vi tænker lidt på en anderledes måde der, ikke? Fordi det har jo ikke en direkte kommerciel værdi at sende de her U19-kampe, men det er jo sådan rigtig godt for ens omdømme, ikke? At man signalerer, at man tager lidt mere alvorligt U19 og akademiet, ikke? Så for de mange unge mennesker, der ser derude, ikke? Så er det et godt signal. Ja, det er fedt at kunne se, at I tager styrer med derude, og der hele tiden er en kohonor, der ser med, og man ved også fra tidligere kampe, at det er ganske været på 1000, der er så kampe. Ja. Ikke en live eller re-live. Det kan jo være, at det er nogle fremtidige Nordsjælland-spillere, der ser med derude nu, ikke? For en anden klub. Nå ja, nu er vi kommet til at hente over. Okay, ja, det, er her, det er her, det sker, hvis man er et stort talent. Men også, det så den måde, så har det altså en værdi, ikke? Udover selvfølgelig at være luksus for os fans, som bare gerne vil følge med. Men ja, vi kommer altså ikke helt op på de der 6-7 måneder, som vi troede. Nej, det var jeg kan godt acceptere. Men en på papiret en sikker sejr, ikke? Men også i realiteten. Ja, jeg tror da også, at hvis Horsens havde scoret, så har vi måske et gear mere, ikke? Tror du ikke? Det håber jeg. Nej, det ser ikke godt ud. Det er ikke det er vores nye... Ja, det er Nagalo. Nagalo, man skal lige vente sig til navnet. Altså, det... Altså, der er ikke en... Der er ikke fået en fiber. På den måde, altså. Det gør man da ikke sådan der. Altså, det ligner en krampe, gør det, ikke? Det giver jo ikke. Men det ikke nej, det giver ikke nogen mening, men hvis vi ved jo, at han har ikke været så langt i Danmark. Altså, lang tid i Danmark, vel? Okay. Så det kan da godt være, der... Det er jo en gætværk, men altså... Jeg synes bare, at man tog sig baglov på det, så... Det kan selvfølgelig også være, at han er bundrutineret og bare vil have, at tid skal gå. Han er på benene igen, ikke? Hej, ham vil vi gerne have, at jeg skal spille nogle flere minutter. Spændende spillere. Men vi har heller ikke flere skiftninger. Vi har ikke flere spillere, der kan komme ind. Vi har en målmand. Okay. Men jeg ved faktisk ikke, om man måtte sætte ham i marken, hvis det var. Ja, det er altså, her i Nordsjælland... Prøver ham af. Altså, i Nordsjælland er vi så gode fodbold. Det er meget frisk. Det... Tror jeg godt, Peter Vindahl kunne spille med i marken, faktisk. Ja, jeg tænker, at i stedet for 10 mand, så... Men det er jo så sidste kamp inden vinterpausen. Ja. Ja. Hjemmekamp i hvert fald. Ja. Så der går et stykke tid. Jeg tror, det er februar, tror jeg, før der kommer flere hjemmekampe. Ja. Hvad er det, vi kommer ind i vores podcast? Jeg synes, vi er med Martin og snakker med... Ja, synes jeg, vi skulle gøre lave sådan en special, eller hvad det hedder. Ja, det kan det jo ikke være hver gang, men altså... Det kan sagtens være, det er special hver gang, du er med. Ja, okay, ja. Så skal I huske at tjekke ud derhjemme med vores lille podcast. Det er Nordsjælland Dreaming, som er den mest officielle rent podcast, der findes. Ja. Med Nordsjælland. Måske den bedste, faktisk. Det synes jeg jo i hvert fald. Det er nok lidt svært at sidde og rose sig selv, ikke? Men, det er jo sådan en men jeg har hørt alle afsnitten, ikke? Og som ny fan i klubben, eller måske som ny følger af Nordsjælland, så er det da rigtig rart, at der er sådan helt arkiv, man kan dykke ned i. Det er bare at komme i gang. Ja. Så vil jeg også lige lave et lille shout-out måske til vores lille klub-snak på bold.dk, oh, ja. Hvor vi også er nogle stykker der skriver om alt muligt relateret til Nordsjælland. Ja. Så kom endelig ind og snak med os der. Og så ved jeg ikke, er der flere shoutouts? der er også en lille Twitter-fællesskab, ikke? Nå ja, det er Nordsjælland fans på Twitter. Ja, vi har det altså hårdt derinde, fordi det bliver oversvømmet med Brøndby-fans og FCK-fans, så vi kan godt bruge flere Nordsjælland fans derinde. Flere kæmper. Ja. Online kæmper.
smagfuldt kontor. 3 point. Storbysende håndprop med AS Horsens med 4-0. Jeg tror, det er Midtjylland, der ligger nummer 1. Så. Men vi er stadig med om medaljerne. Prøv at slå folk her med. Så meget ikke spillet til dig. Ja. Jeg har så meget kamp der. Det tager vi med. Det er 4-0 til efterårsvalg mod AC Horsens, og med det så vil vi lukke livestream her fra Rasmus Park. Mit navn er Rasmus Damsholm, og så med i dag har Rulio Martin Salinas.